Hej og velkommen tilbage til vores dansk podcast. Her lærer du dansk med ægte hverdagssnak. Jeg er Sofie. Og jeg er Mikkel. Det er dejligt at være her igen. Sofie, hvordan har du det i dag? Jeg har det godt, tak. Det har været en lidt stresset dag, men jeg glæder mig til at optage denne episode nu. Og hvordan går det med dig? Jeg har det også godt. Jeg er lidt træt, men glad. Og ærligt talt giver denne snak med dig mig altid ny energi. Det er dejligt at høre. Og dagens emne passer rigtig godt til det. Præcis. I dag der taler vi om, hvordan man taler om sin dag på dansk. Måske spørger du, hvorfor er det egentlig vigtigt? Helt enkelt fordi din hverdag er fuld af situationer, hvor du kan bruge dansk. Og det er også meget nyttigt i samtaler. Netop. Folk spørger jer ofte om din hverdag. For eksempel, hvad laver du om morgenen? Eller, hvordan var din dag? Hvis du øver det nu, er du forberedt. Du bliver ikke stresset, men ved allerede, hvad du kan sige. At tale om sin egen dag er som en lille værktøjskasse med sætninger. Når nogen spørger, tager du en sætning frem og er klar til samtalen. Præcis. Hvis I øver det før, lyder jeres dansk mere naturligt, og I føler jer tryggere, når I taler. Før vi rigtig går i gang, vil vi minde jer om 2 vigtige ting. I slutningen af denne episode er Alex med igen. Han forklarer nogle vigtige ord fra afsnittet med eksempler og en lille gentagelse til jer. Bliv derfor endelig til slutningen. Forresten, Mikkel, vi har overvejet at give jer noget ekstra at øve med. Ja, præcis. En slags ekstra materiale til afsnittet. Noget I kan bruge efter lytningen, hvis I vil. Men vi spørger os, om det virkelig er nyttigt for jer. Nogle lærer helst kun ved at lytte. Andre har brug for noget at kigge på eller gentage. Det hjælper mig tit at gennemgå tingene roligt igen. Mig også, især for at tjekke, hvad jeg virkelig har forstået. Derfor så tænkte vi på et lille ekstra materiale til afsnittet. Med et par forståelsesspørgsmål. Så I selv kan mærke, hvad har jeg forstået, hvad ikke. Og måske et par lette øvelser. For eksempel om vigtige ord fra podcasten. Eller små opgaver til hverdagen. Men vi vil ikke lave noget, I slet ikke har brug for. Præcis. Derfor er jeres mening vigtig for os. Vil sådan et læringsmateriale hjælpe jer? Eller er podcasten alene nok for jer? Vil I hellere have refleksionsspørgsmål? Eller øvelser at lave sammen? Måske også bare et kort resumé. Skriv gerne i kommentarerne, hvad der hjælper jer mest. Jeres feedback er meget værdifuld for os. Så kan vi gøre podcasten endnu bedre for jer. Vi er spændte på jeres idéer. Så i dette afsnit viser vi jer trin for trin, hvordan I taler om jeres dag på dansk. Vi giver jer eksempler, lette sætninger og små personlige historier. Og til sidst kan I beskrive jeres egen dag på dansk. Det er et vigtigt skridt mod mere flydende tale. Så begynder vi nu med morgenen. Morgenen er ikke så let for mange mennesker. Min alarm ringer 7:00, og helt ærligt har jeg ofte ikke lyst til at stå op. Det kender jeg. Min alarm ringer allerede 6:30. Jeg siger altid til mig selv, bare 5 minutter mere. Men 5 minutter bliver hurtigt til 20. Ja, præcis sådan er det. Men jeg står alligevel op. Først børster jeg tænder og vasker mit ansigt. Derefter går jeg i bad. Det varme vand hjælper mig med at vågne helt. Ja, bruseren er også meget vigtig for mig. Den er som en ny start. Efter badet føler jeg mig ren, frisk og klar til dagen. Derefter går jeg i køkkenet. Det er tid til morgenmad. Jeg spiser som regel brød med lidt smør og marmelade, og nogle gange også æg. I weekenden laver jeg nogle gange pandekager, hvis jeg har lyst. Og selvfølgelig kaffe. Kaffe er meget vigtig for mig om morgenen. Min morgenmad er lidt enklere. Som regel drikker jeg kun te og spiser toast. Men hvis jeg er meget sulten,
spiser jeg også mysli med mælk. I kan se, det er alt sammen ting, I nemt kan beskrive på dansk. Jeg spiser brød, jeg drikker kaffe, jeg spiser æg, jeg drikker te. Det er meget nemme sætninger, men når man sætter dem sammen, fortæller man allerede en lille historie om sin morgen. Efter morgenmaden gør jeg mig klar til arbejde. Jeg tager tøj på, tjekker min taske og kigger hurtigt gennem lejligheden. Lys slukket, pung, mobil, nøgler, alt er der. Så siger jeg hurtigt hej og går ud. Det er næsten det samme hos mig. Jeg tager tøj på, kigger kort i spejlet og gør mine ting klar. Jeg pakker min laptop, min vandflaske og nogle gange også en lille snack. Og jeg tjekker altid mine nøgler. Det lyder vigtigt. Ja, en gang der glemte jeg mine nøgler i lejligheden og låste mig ude. Siden da tjekker jeg altid mine nøgler, før jeg går. Til sidst åbner jeg døren, tager en dyb indånding og siger, okay, nu går vi. Det er øjeblikket, hvor dagen udenfor for alvor begynder. Og når vi nu taler om vores dag, kan vi også kort fortælle, hvad vi egentlig arbejder med. Ja, en lille hemmelighed om os. Vi arbejder begge som sproglærere på en skole. Præcis. Det betyder, at vores hverdag handler meget om sprog, læring og mennesker. Vi står hver dag foran klasser eller sidder i online-kurser og forklarer dansk. Og vi lytter rigtig meget. Vores elever fortæller, hvad der kommer der er svært for dem. For eksempel når det gælder at lytte, tale eller forstå i hverdagen. Mange siger til os, jeg forstår dansk, men jeg forstår ikke folk, når de taler. Eller i undervisningen går det, men udenfor er alt anderledes. Præcis de sætninger hører vi næsten hver dag. Derfor så tænker vi meget over, hvordan man kan forklare sprog bedre Ikke med svær grammatik, men med ægte eksempler. fra hverdagen, fra samtaler, fra situationer, der virkelig sker, Som lærer ser vi også, at læringen tager tid. og at hver person lærer på sin egen måde. Nogle lærer gerne med læsning, andre med lytning, Mange har brug for gentagelse og ro, og vigtigst af alt har de brug for mod. mod til at lave fejl og alligevel tale videre. Netop derfor startede vi denne podcast. Vi ville skabe et sted, hvor dansk lyder roligt og ærligt. Uden stress, uden prøver, uden pres. Sådan taler vi også med vores elever. Det sjove er, vi arbejder på den samme skole. Ja, sådan lærte vi hinanden at kende. Mellem undervisning, pauser og mange samtaler om sprog. På et tidspunkt opdagede vi, at vi tænker meget ens om sprogindlæring. Og vi vil dele disse erfaringer. Ikke som eksperter ovenfra, Men som lærere, der hver dag ser, hvor problemerne ligger. og som ved, at læring også må være let. Præcis. Og derfor er vi glade for, at I lytter i dag. Og lære dansk sammen med os. Måske spørger I nu, hvornår laver de så denne her podcast? Godt spørgsmål. Vi optager podcasten for det meste i weekenden. Nogle gange også efter arbejde, hvis vi stadig har energi. Denne podcast er vores hjerteprojekt. Vi laver den, fordi det gør os glade, også uden for vores normale arbejde. Vi arbejder sammen til daglig og kommer så her for at dele vores historier med jer. Kollegaer på arbejdet og også her i podcasten. Lad os tale om min vej til arbejde. Min tur begynder tidligt om morgenen. Jeg går ud af huset og tager bussen. Nogle gange er der roligt, nogle gange meget fuldt. Hos mig er det anderledes. Jeg kører mest i bil til arbejde. Vejen er ikke lang, men tit stressende. I bussen står jeg nogle gange hele tiden. Jeg holder fast og er stadig træt. Så lytter jeg til musik eller bare til stemmerne. I bilen sidder jeg alene. Jeg hører radio eller tænker over dagen, men kø gør mig tit utålmodig. Turen til arbejde påvirker mit humør. En rolig morgen hjælper mig meget. En stresset start gør dagen sværere.
Det er det samme for mig. Hvis turen er rolig, er jeg mere afslappet. Så begynder jeg dagen bedre. Om sådan noget kan I tale på dansk. Med helt enkle sætninger fra hverdagen. For eksempel om jeres egen vej til arbejde. Så bliver dansklæring helt naturlig. Og så kommer min yndlingsdel af arbejdsdagen. Frokosten. Endelig. Omkring 1:00 spiser jeg som regel med kolleger. Nogle gange tager jeg mad med hjemmefra, nogle gange bestiller vi sammen. Frokosten er som en lille pause midt på dagen. Hos mig er det ofte noget let. For eksempel ris med grøntsager eller en sandwich. Og jeg drikker meget vand, ellers bliver jeg senere træt. Efter maden går jeg tit en kort tur udenfor, måske 5 eller 10 minutter. Det hjælper mig med at få hovedet fri. Det er en rigtig god vane. Nogle gange sidder jeg også bare med kolleger. Vi taler lidt, griner og fortæller små historier. Derefter er jeg klar til at arbejde videre. Bagefter går jeg tilbage til arbejdet. Flere mails, flere opgaver og nogle gange også møder. På nogle dage føles det tungt, men når jeg har afsluttet en stor opgave, er jeg stolt. Det kender jeg godt. Det er en dejlig følelse, når man kan sige, jeg har klaret mit arbejde. I dag har jeg gjort noget vigtigt. Og I vores lyttere, de kan også beskrive det med helt enkle sætninger. Jeg spiser frokost, jeg drikker vand, jeg taler med kolleger eller venner. Jeg går kort udenfor, jeg arbejder videre. Det er simple ord, men hvis I bruger dem hver dag, bliver de meget stærke. Og så slutter arbejdsdagen endelig. Den følelse er bare god. Jeg siger farvel til mine elever og tænker, ja, det er klart. Ja. Det øjeblik, når man rejser sig, strækker ryggen og føler sig fri. Som en lille sejr ved dagens ende. Derefter kommer turen hjem, min anden tur på dagen. Nogle gange er bussen stadig fuld, men jeg ved, jeg er på vej hjem. Hos mig er det lignende. Turen i bilen kan være hård, især med trafik. Men jeg hører musik, og det hjælper mig med at slappe af. Når jeg kommer hjem, gør jeg først én ting. Jeg spiser. Ofte spiser jeg aftensmad med min familie. Ris, kylling, salat, noget enkelt. Aftensmad er noget særligt for mig. Det handler ikke kun om mad, men også om at være sammen. Vi sidder sammen, taler om dagen og deler vores tanker. Det føles varmt. Efter aftensmaden tager jeg tit et bad igen. Det gør mig frisk og hjælper mig med at falde til ro. Det er det samme for mig, og så begynder aftenen med fritid. Nogle gange læser jeg, nogle gange ser jeg tv, og nogle gange øver jeg lidt dansk. Om aftenen handler det mest om at slappe af for mig. Måske ringer jeg til en ven eller hører musik, og nogle gange optager vi denne podcast. Ja, om aftenen starter ofte vores lille ekstra job. Vi deler vores historier med jer. Og I kan se også, denne del af dagen er let at beskrive. Jeg spiser aftensmad. Jeg bruger tid med min familie. Jeg går i bad. Jeg ser tv. Jeg læser en bog. Hverdag, hverdagssprog. Enkle sætninger, som hjælper jer med at tale dansk mere sikkert og flydende. Og så kommer dagens sidste del, natten. For mig er det øjeblik, hvor jeg virkelig falder til ro. Det er samme for mig. Aftenen starter med, at jeg børster tænder igen og tager behageligt tøj på. Ja, pyjamas på. Nogle gange kigger jeg kort på min mobil, men ikke for længe, ellers falder jeg svært i søvn. Det kender jeg. Jeg tænker tit, kun 5 minutter, og pludselig er det 3 dio. Derfor prøver jeg at afslutte dagen roligt. For eksempel læser jeg et par sider i en bog, eller hører stille musik. Jeg tager også gerne et øjeblik til at tænke om aftenen. Hvad har jeg gjort i dag? Hvad kan jeg gøre bedre i morgen? Det føles roligt og godt. Og så lukker jeg øjnene og falder i søvn. Som regel omkring klokken 11. Det er det samme hos mig, og I kan sikkert høre, hvor nemt det er at sige. Jeg børster tænder, jeg klæder om, jeg læser en bog, jeg går i seng,
Jeg sover klokken 11. At tale om sin egen dag kræver ingen svære ord. Det er bare mange små skridt. Og hvis I øver det regelmæssigt, lærer I ikke kun dansk. I lægger også mere mærke til jeres egen hverdag. For at hjælpe jer endnu mere, tager vi nu Alex med. Alex forklarer jer nu nogle vigtige ord fra dette afsnit. Han siger, hvad de betyder, giver eksempler, og I kan gentage ordene. Bliv derfor hængende. Så bliver jeres dansk bedre ord for ord. Alex, nu er det din tur. Hej alle sammen, jeg er Alex. I dag ser vi på nogle vigtige ord fra dette afsnit. Vi går langsomt frem. Jeg forklarer ordet, giver et eksempel, og så kan I gentage det. Pinlig betyder, at man føler sig utilpas eller skamfuld. For eksempel, det var pinligt, da jeg spildte min kaffe foran alle. Pinlig. En gang til, pinlig. Lidenskab betyder noget, du elsker, og som er vigtigt for dig. Et eksempel. Musik er hans lidenskab. Han spiller guitar hver dag. Lidenskab. En gang til, lidenskab. Arbejdsvej betyder vejen fra hjem til arbejde eller skole. For eksempel, min arbejdsvej tager 30 minutter med tog. Arbejdsvej. En gang til. Arbejdsvej. Mareridt betyder noget meget ubehageligt eller frygteligt. For eksempel, at miste mit pas i lufthavnen var et mareridt. Mareridt. En gang til. Mareridt. Paradis betyder et meget smukt og perfekt sted eller øjeblik. For eksempel, øen var så smuk, den føltes som et paradis. Paradis. En gang til. Paradis. Svaj betyder at bevæge sig langsomt fra venstre til højre. For eksempel, træerne svajer i vinden. Svaje. En gang til. Svaje. Praktisk betyder noget, der er nemt og sparer tid. For eksempel, at handle online er praktisk, fordi jeg ikke skal ud. Praktisk. En gang til. Praktisk. Anstrengende betyder, at noget gør dig meget træt. For eksempel, et maratonløb er meget anstrengende. Anstrengende. En gang til. Anstrengende. Fuld betyder, at et sted har mange mennesker. For eksempel, bussen var fuld, og jeg kunne ikke sidde fuld. En gang til, fuld. Rolig betyder en følelse uden stress. For eksempel, søen var rolig og stille. Rolig. En gang til. Rolig. Meget godt. Prøv at bruge disse ord i egne sætninger i dag. Jo oftere I øver, desto mere sikkert bliver jeres dansk. Mange tak, Alex. Det var virkelig meget hjælpsomt og godt forklaret. Ja, tak også fra mig. Og til jer, kære lyttere, godt arbejde i dag. I har hørt meget i dag og tænkt aktivt med. Det er ikke en selvfølge. I har lært, hvordan man taler om sin hverdag, om morgenen, turen til arbejde og små situationer. Og I har set. Man behøver ikke svære ord til det. Enkle sætninger er ofte helt nok. For eksempel, jeg står tidligt op. Jeg kører på arbejde. Jeg er træt eller tilfreds. Netop sådanne sætninger hjælper jer med at bruge dansk i hverdagen. Og netop det er vores mål med denne podcast. Dansk skal ikke kun være et skolefag, men en del af jeres dag. Derfor vil vi nu invitere jer til selv at blive aktive. Skriv gerne i kommentarerne og beskriv jeres hverdag. Hvordan begynder jeres dag? Tager I bussen, bilen eller går I til fods? Hvordan føler I jer om morgenen? Rolige, trætte eller stressede? Det behøver ikke være lange tekster. 2 eller 3 enkle sætninger er nok. Det er en rigtig god øvelse for jeres dansk. Og I hjælper også andre, der lærer. For mange opdager så, jeg er ikke alene med mine udfordringer. Hvis I kunne lide dette afsnit, vis det gerne med et like. Så ved vi, hvilke emner, der virkelig hjælper jer. Ja, hvis I abonnerer på podcasten, går I ikke glip af nye afsnit.
Vi planlægger mange flere samtaler om hverdag, arbejde og det virkelige liv. Derudover finder I ekstra øvelsesmateriale til dette afsnit i beskrivelsen. Med det kan I øve det hørte i ro og mag. Husk, jeres hverdag er det bedste sted at lære dansk. I behøver ikke gøre noget særligt. Brug bare det, I oplever hver dag. Dermed nærmer vi os afslutningen på dette afsnit. Tak fordi I lærte dansk med os i dag. Vi ses næste gang i vores dansk podcast. Hej hej, og vi ses snart.